Diablo. Hele Sydfyns Radio. Langeland kommer i starten af juni måned til at lægge vand og land til Danmarksmesterskaberne i undervandsjagt. Med gode fiskehabitater og let adgang til kysten er Langeland en attraktiv destination for undervandsjægere fra hele landet. Og Langeland var der også vært for konkurrencen tilbage i 2015. Nu har jeg fornøjelsen af at byde velkommen her i morgenstudiet til Kim Bøjsen, der har mange hatte på, involveret i mange ting, men i den her sammenhæng, der er du bestyrelsesmedlem i Shores Langeland. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og kan du ikke lige starte med at fortælle, hvorfor tror du, at man har valgt Langeland som værtsø for Danmarksmesterskaberne endnu en gang? Jamen, det skyldes primært de gode steder, hvor vi kan fiske. Altså, der er strøm, der er fisk, der er muligheder for... Altså, der er plads på kysten, og mange folk kommer i løbet af året ned på Langeland og dyrker undervandsjagt, så... Det var helt naturligt at vælge det, når det skal holdes på Fyn. Undervandsjagt, jamen de fleste kan jo nok godt forestille sig, at det er jagt under vandet, men det er jo ikke med bøsser som normalt. Det er med sådan harpuner. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad er det, der gør, at du er så fascineret af sporten, og jeg ved, du bruger rigtig mange timer på det? Jamen altså, det, der er mest fascinerende, det er, når vi er i vandet, jamen så finder man en ro. Altså, man kommer ud, og man dykker ned, og man tænker ikke på noget som helst andet end at komme ned og slappe af. Og se, om man kan finde fisk og dykke op igen. Og det er helt på et åndedrag. Ja. En mundfuld luft, og det fungerer super godt. Ja, for det er jo en af himlene. Altså, I har jo, sådan nogle dragter, og så har I nogle våben. Men udover det, så er det jo som Gud har skabt, jeg skulle til at sige, ikke? Jo, altså, vi står som regel splitragende kong Hans ind under dragten. Og så har vi vores fødder, vi har handsker, vores masker, og så har vi en flåde med. For en sikkerheds skyld, altså, ja. Den skal vi have med, så vi har et dykkerflag med ude. Og nu siger du det der med, at når man, altså, når man kommer ned i vandet, så mærker man ro. Den har jeg hørt før, det der med, men altså, ikke at du bliver en fisk, men man bliver nærmest et med det miljø, man er i, ikke? Jo, altså, man dykker ned, og så kan man jo, man kan køre meget med bly og sådan noget på sin dragt, altså, man kan komme ned, og så kan man dykke ned på for eksempel 4 meter og være helt neutral, og så ligge helt stille. Eller man kan dykke ned på 5 meter, og så bare ligge fuldstændig stille, og så finde roen, og så komme op igen. Og jeg skal være ærlig ved at erkende, at da du lige kom her til radioen lidt tidligere, der gik jeg sådan ud fra, at det var en sommersport. At det er noget, man gør, når der er sol og sommer og dejligt varmt vand, og du siger, nej, I var ude sidste weekend. Ja, yeah. Vi var ude den 23. februar. Ja. Vi var nogle stykker, der vi trængte sådan til at komme ud. Ja. Nu er vi gået hjemme i 2 måneder, hvor vi ikke har været i vandet, så vi skulle ud. Og så havde vi et lille rev, vi skal ud og prøve at tjekke, som vi har snakket lidt om. Så jeg ved, at det er de der vinterbadere, som føler sig som nogle pokkers vikinger, når de har dyppet sig i et halvt sekund under vandet. Altså, I ligger der i 5 kvarter, og selvom I har dragter på, så er det er jo koldt om hænderne og i ansigtet, ikke? Jo, altså, jeg vil sige, ansigtet, det bliver følelsesløst i løbet af kort tid. Ja. Men hænder og fødder, det er det værste. Altså, kroppen kan vi sagtens holde varme, faktisk. Men ja, en time, 5 kvarter, så er der udsolgt. Vi skal tale meget mere om arrangementet Danmarksmesterskaberne i undervandsjagt, der jo altså i år afholdes på Langeland. Blandt andet så ved jeg, at man i år har besluttet, at den sidste dag af konkurrencen, det skal være sådan lidt festagtigt. Der må godt være lidt popmusik og så videre. Og popmusik er der klar her. Det er Passenger og Let Her Go. Og så er klokken blevet 12 minutter over 9. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Kim Bøjsen, der er bestyrelsesmedlem i Shores Langeland, der er jo en af de store årsager til, at DM i undervandsjagt igen kommer til Langeland. Og jeg ved ikke, om du kan prøve at beskrive nu, fortalte du før, hvordan det er at undervandsjage. Jeg skal lige høre først, du er selv med i konkurrencen som deltager. Hvor ligger du hen i feltet? Sidste år havde jeg en målsætning. Nu skal du ikke være beskeden, men nu bare... ja, sidste år havde jeg en målsætning om ikke at blive nummer sidst. Ja. Men i år vil jeg rigtig gerne være med i den øverste tredjedel. Og er det realistisk? Det skulle jeg mene. Ja. Det håber jeg. Har du udviklet dig meget siden sidste år? Ja, der er sket meget. Ja, da. Altså, da jeg startede i sæsonen i 17, og kunne jeg måske komme ned på små 5 meter. Og nu færdes jeg lige omkring 18 meters dybde, og kan være nede i halvanden minut, så... Og jeg skal lige minde om, at det er jo ikke med ildtank eller noget som helst, at det er at tage en ordentlig lunge ind, og så holde vejret. Ja, altså finde roen. Altså få pulsen så langt som muligt, og lade være med at bruge alt for meget energi, så kører det. Og jeg kan godt afsløre, at vi har jo aftalt, at når nu det bliver lidt varmere, jeg kan altså ikke det her kolde, nu det bliver lidt varmere, skal jeg med. Jeg glæder mig helt vildt meget, jeg tror, det bliver fantastisk.
når der kommer DM i undervandsjagt, jamen, så er det jo, kan man sige, selvom det ikke er verdens mest publikumsvenlige sport, fordi den jo foregår sådan et stykke ud i vandet, så er der gjort en masse tiltag for, at det skal blive en fest. Kan du ikke prøve at beskrive, hvordan det kommer til at forløbe? Mange af deltagerne kommer jo allerede fredag eftermiddag, ikke? Jo, altså fredag eftermiddag og fredag aften kommer de dumpende rundt omkring fra de forskellige steder af landet, og nogen kommer først lørdag formiddag. Så mødes vi på stedet klokken 8:30 lørdag morgen, og så er der briefing, og der bliver sat hold. Man kan være hold op til 3 styks for hver klub. Og når klokken er 9:30, så går vi i vandet, og så er vi der 5 timer. Normalt bliver fiskene så vejet ind på stranden, og så går man hver til sit, eller går i bad og sådan noget. Men i år, der får vi fryst fiskene ned, eller får dem kølt ned, ja. Og så kører vi til Bangkok Havn, hvor de bliver vejet ind, ja. Hvor vi har sat nogle scener op. Lørdagen bliver der ikke det store aktivitetsniveau dernede. Altså folk kan komme ind og kigge, at vi får det vejet ind og noget. Men om søndagen, der skyder vi den store kanon af. Og det bliver det der, der er, skulle jeg sige, man finder vinderen, og der bliver en fest. Ja. Hvordan er det? Fordi det er jo ikke noget med bare med at gå ned og så skyde løs under havet. Der er en mission, og man må kun skyde 5 af hver slags, ikke? Eller hvordan er det? Jo, altså torskene må vi kun skyde 5 af, ja. Grund af EU-krav. Og så bliver der sat et loft på enten 5 eller 7 stykker fladfisk af hver art. Ja. Sådan, at man må tage 5 skrupper eller 7 skrupper og derhen af. Og det er simpelthen, fordi nogle af de her fladfiske, men altså, som undervand siger, det er ikke det, der er mest udfordring i, vel? Nej, altså kommer man et sted, hvor der ligger 20 fladfisk, så kunne man i princippet tage dem alle sammen. Men nu skal man kun tage de 5 største, eller kan tage de 5 største. Jeg kan fortælle, det kan man se senere også på videoklippet, at når du fortæller om selve sporten, jeg kan se, at dit ansigt lyser helt op. Og det er vel også derfor, at du fortalte, at I var også ude på den gamle Ærøfærge her, hvad er det, nogle måneder siden, at det var allerkoldest, ikke? Jo, altså vi var ude her sidst i december, ja. Hvor en kammerat og mig, vi skulle ud og lige holde det ved lige. Ja. Hvor vi var nede og kigge på bunden og kigge på færgedækket der. En af grundene til, at et arrangement som det her jo kan lade sig gøre, er foreningen Shores, der arbejder på tværs af aktører på Langeland, om at styrke mulighederne for kystnære aktiviteter på øen. Og lige om lidt skal vi tale lidt mere om, hvad Shores gør, både for at få sådan et arrangement til Langeland, og også nogle af de mange andre aktiviteter, I har. Men lige inden er der god musik her, den seneste fra Justin Timberlake, sammen med Chris Stapleton. Det her er Say Something. Jeg har fortsat besøg her i studiet af et af bestyrelsesmedlemmerne fra Shores Langeland, Kim Bøjsen. Og det er jo lige præcis Shores, der er en af årsagerne til, at DM i undervandsjagt igen kommer til Langeland. Og kan du ikke prøve at fortælle for folk, der måske kun lige har hørt om Shores Langeland kort, hvad er det er for en organisation? Jamen, Shores er sådan set en paraplyorganisation, der skal være med til at udvikle foreningerne på Langeland. Altså, vi skal aktivere vandaktiviteterne på kysterne. Det kan være for eksempel sådan noget som et DM i undervandsjagt, eller det kan være surfaktiviteter, diverse havsvømning. Altså sådan, så vi får skabt nogle aktiviteter langs vores kystlinjer derovre. Og så en af de ting, som er lidt sjovt i Shores, er det her med, at det er sådan på krydser på tværs af forskellige områder på Langeland og forskellige foreninger og klubber. Det er sådan, du siger du selv, paraplyorganisation. Og det har der vel været brug for nogen, der kunne samle trådene mellem alle de gode iværksættere og ildsjæle, der er. Jo, altså vi forsøger alt det, vi kan. Ja, vi gør. Altså vi forsøger også at sprede over det hele øen. Sådan så vi får nogle forskellige spots rundt omkring på øen, hvor vi kan se, jamen her kunne det være godt at surfe, og her kunne det være godt at sejle, og sådan lidt forskelligt. Nu er I jo noget mål med at få DM i undervandsjagt til Langeland igen. Hvad arbejder I ellers på? Altså vi arbejder meget på surf og svømning lige i øjeblikket. Ja, vi gør. Så Det skulle gerne blive det næste. Ja, det skulle. Og kender jeg ret, så der er allerede snart nye ting i pipeline. Nu havde vi jo altså de her fantastiske, jeg kan sige, de indledende runder til Danmarksmesterskabet her i efteråret også. Der sker rigtig meget. Ja, der kommer til at ske meget. Ja, det gør. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kom. Og så er jeg altså mod invitationen, og nu det bliver det varmere, så skal, ja. Så skal vi altså ud og skyde fisk. Det er helt i orden. Jeg glæder mig til. Tusind tak for det. Det er i orden. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.